Ja, Bodil, vi skal jo tro, det her det var en violin, men indtil videre der er det en hemmelighed. Den åbner vi senere, ikke? Den åbner vi senere. Al den modgang, som jeg synes, jeg har haft, alt det opbakke, der har været, og det har jo gjort mig helt vildt stærk, og det har jo lært mig utrolig meget. Bodil Wilhelmine Dybvad Petersen er hendes fulde navn. Hun bor i Gjersø ved Silkeborg. For et par år siden begyndte hun at tænke over livet og fremtiden. Tilværelsen som lønmodtager og mellemchef var for hård. Hun ville være selvstændig, og så var der hun opfandt The Beak, næbet. Når håndklædet det hænger her i klemmen i The Beak, så er den der bare. Og det er din opfindelse? Og det er min opfindelse. Og hvor stolt er du det? På en skala fra 1 til 10, der er jeg nok omkring de 12. Der er dage, hvor alting er tonet i gråt, hvor solen slet ikke er fremme. I mange år var den nu 46-årige Bodil ansat i forsikringsbranchen. Hun havde fået drømmejobbet. Ambitioner om at blive leder var opfyldt, men det skulle vise sig at blive et helvede. Hun var blevet ramt af alvorlig stress. Jeg var bare en zombie. Altså... Du kunne ikke noget? Jeg kunne ingenting. Lå du bare i sengen, eller hvad? Ja. Hver dag? Ja. Og så gik der jo noget tid, så forfremmede jeg mig selv, fordi så kom jeg op på sofaen. Bodil Dybvad har nu igen fået et liv, der er værd at leve, sammen med mand og 2 døtre plus en enkelt svigersøn. Hun har en forkærlighed for gamle biler. For et års tid siden købte hun en veteranbil, Citroën Commercial fra 1953. Dengang vi så Wilhelmine, som vi kalder den, så det skulle bare være hende. Simpelthen så flot. Bodil har igennem årene prøvet mangt og meget. I en periode var hun kosmetolog, og hun tog også en uddannelse som klinikassistent. Men hver gang vendte hun tilbage til forsikringsbranchen, indtil en dag for 3 år siden, da det hele blev for meget. Det var sammenbruddet. Hvor det hele det bare lige slår klikker. Man kan hverken finde op eller ned, og man kan stort set ikke huske, hvad man selv hedder og hvorfor. Så jeg skulle bare have noget hjælp, og det kunne kun gå for langsomt. Men hvad var det for en ulykkelig situation, som Bodil var ude i det års tid? Hun var ramt af den voldsomme stress. Hvis du forestiller dig, at man klipper en ledning over til en lampe, der var bare ingen connection, der var bare ingen energi, der var ingen glæde, der var... Jeg græd. Hvad så min mand? Vil han skille sig, eller hvad? Jeg tror, at tanken den har strejfet ham et par gange, og det er der sgu da ikke noget at sige til. Det er ikke til at holde ud at være sammen med sådan en menneske. Det var hårdt for manden Kim at se sin hustru sat helt ud af spillet, men de klarede skærene sammen. Døtrene Nadia og Camilla mærkede også, hvordan det var at have en mor brudt ned med stress. Det er hårdt at se ens mor være så langt nede. Også fordi der er i princippet ikke rigtig noget, man kan gøre enten at være der. Jeg tror, hun var havnet på nogle arbejdspladser, hvor hun... Jeg tror, hun måske stræbede efter mere, end hun kunne nå. Altså, jeg tror egentlig, hun havde evnerne til det og kræfterne til det, men jeg tror ikke, hun havde tiden til det. Og det tror jeg måske ikke selv, hun indså, før det var for sent. Så det var et kæmpe nederlag for Bodil, at hun ikke slog til i sit sidste job i forsikringsbranchen. Det var jo en drøm, der var gået i opfyldelse. Jeg har fået et lederjob, og jeg havde de bedste intentioner, og ville alle det godt, og ville firmaet det godt, men jeg magtede det bare ikke. Da Bodils liv så mørkest ud, var hun dagligt fyldt med grimme tanker. Hvordan kunne hun gøre det af med sig selv? Ja, med at tage en masse piller. Men det, der reddede mig, det var faktisk mine 2 piger, fordi jeg tænkte, det ville jeg simpelthen ikke byde dem. At det skulle de ikke opleve, at deres mor tog livet af sig selv. Det var godt, de var. Jo, familien gav hende en god støtte. Det gjorde psykologer og læger på Psykiatrisk Hospital i Silkeborg også. Skulle hun væk fra sit forbandede liv, rådede de hende til at komme ud i Gjersøs skønne natur og få en god omgang motion. De her støvler, jeg er på, jeg tror, de har i hvert fald for længst rundet de 1000 kilometer. På et tidspunkt, så kunne jeg ikke noget som helst. Og jeg fik at vide, at den medicin, jeg skulle bruge, det var at komme ud i den friske luft og få noget regulært dagslys og sådan noget. Og det er der altså noget om. Oh, how I am missing you. Har frisk luft og motion givet Bodil en masse, så har musikken været en lige så stor lindring i hendes kamp imod stress. Ikke mindst har det hjulpet hende at synge i kor med andre piger. Man er så træt der tirsdag aften, man gider sgu snart ikke, vel? Og så kommer man afsted og er sammen. Vi er 20 piger, og så er man jo bare sprængfyldt med energi, når man kommer hjem igen.
Bodils ældste datter Camilla havde kolik som spæd, så de skulle i alt fald ikke have flere børn. Men de fortrød, og de kommende 4 år skulle vise sig at blive en hård kamp for at få det næste barn. Så gik vi jo i gang. Men så tror jeg faktisk ikke lige, hvor herre han synes, det var tiden. Fordi hver gang jeg blev gravid og nåede til de der 3. måned der, så aborterede jeg. Det skete så 6 gange. 6 gange? Ja. Og jeg vil ikke sige, at man kan vende sig til det. Bodil blev gravid for 7. gang, og da hun var i 3. måned, drog familien på ferie til Portugal, men midt under flyveturen fik hun vejer og aborterede. Så de ryddede lige 3 sæder, så kunne jeg lige få lov at ligge der. Det var jo vældig. En dårlig optakt til en ferie, men historien slutter ikke her, for da de kom hjem, skulle hun lige tjekkes på sygehuset. Og så siger lægen der, vi scanner dig lige først, vi skal lige se. Og så blev der helt stille, så kigger han på mig, og så siger han, ja, du har godt nok aborteret, Bodil, men der er altså en mere. Så er det tvillinger? Så var det tvillinger. Og vi var bare sådan helt, hvad? Altså, det var fuldstændig surrealistisk, kan jeg godt sige. Nadia kom til verden. Hun er i dag 18 år. Bodils liv kom efter lange perioder med modgang ind i en god udvikling. Hun fik fat i sit opfindergen. Længe havde hun været irriteret over ting, der flød på gulvet. Det var så støvler, håndklæder og tasker. Der må der findes et eller andet system, så jeg kan få dem op at hænge eller et eller andet, så de ikke flyder på gulvet. Og så lavede jeg sådan en Storm P-løsning med en snor og nogle klemmer, og så kom de op at hænge, og det virkede bare helt vildt godt. Derfor næbet The Beak. De første 15.000 styks er produceret og solgt. Hun ønsker ikke at gå ned med stress en gang mere, så det bliver et firma med få ansatte nede i kælderen. Vi skal have udbredt det noget mere, så længe vi selv kan følge med til at pakke og få sendt ud og alt det der. Så er det fint. Nu er Bodil så blevet selvstændig. Er det da ikke hårdere end at være lønmodtager? Jeg arbejder endnu mere, end jeg gjorde før. Altså, jeg arbejder i hvert fald 60-70 timer om ugen. Men nu er det jo med noget, jeg brænder for. Tilbage til den lækre gamle Citroën fra 1953, som Bodil og manden er indehaver af. I ny og næ bruger Bodil den, når brudepar og konfirmander skal køres til kirken. Eller når de selv bare skal ud på en almindelig søndagstur. Det er sådan rigtig gangsterbil også. Og så synes min mand, at det skulle jo være gennemført. Så han købte så den her violinkasse. Lad os se. Og så puttede han simpelthen sådan en her ned i. Det er ikke en violin, det er en årsag, jeg kan være. Er det for at beskytte dig, hvis du skulle få uventede gæster? Ja, simpelthen, hvis der var lige nogen, der skulle komme for tæt på. Det er rart at se, at du kommer videre i livet, Bodil. Hvad vil du gerne have, at her indslaget bliver husket for? Jeg vil gerne have, at det bliver husket for, at når alting det ser sortest ud, så er der lys for enden af tunnelen. Det er moralen. Tak for i dag. Selv tak, du er hej.